Det er testdag for Esbern Snars maskinkanoner på signaldækket, og for P32 35 mm kanonen på agterdækket, og P1 5-tommer på fordækket. Og der skal skydes med skarpt ud i det øde Indiske Ocean. Der er ingen skibe de næste mange meter. Det er Maxi. Du har supertankertrafik syd om Sydafrika, ikke? Og så går op til Europa den vej, fordi de får for stor dybgang til at kunne gå igennem Suez. Først klargør vi nogle kanister, som er vores ladninger, og derefter tager vi vores granater, de blå, som vejer cirka de der 36 kilo stykket, og lader dem over i vores låger højst, hvorfra vi faktisk har fået en kommando, at vi skal eventuelt etablere med de 7 styks. Og det siger vi så OK på, og så går vi så simpelthen bare i gang med at lade, og når vi har nået de 7 styks, så siger vi igen, at vi er færdige. Hvorfra de så fortsætter op via elevatoren op til upper loadingstationen. Hvis man passer den som et barn, jamen, så virker den som regel også. Og gruppe Bravo, PAC, sømål, pejling 005. Selve affyringen og styringen sker fra 2 computerkonsoller her fra skibets O-rum. Bravo har etableret PAC sømål i pejling 005, afstand 3000 meter. Jeg kan se radarbilledet, hvis jeg har lyst til det. Og jeg kan se, så kan jeg se et tv-billede op for vores sigte. Og ellers så kan jeg jo se alle de syntetiske spor, som skibet holder øje med. Dem får jeg også præsenteret på min skærm. Og så typisk, når der kommer en måludpegning, så kommer der en måludpegning med et eller andet spornummer, og så er det det, jeg skal finde. Det er vel gruppe Bravo, tag pjecen med. Men nu er det jo øvelse, der gør, at vi bruger så meget tid på forberedelse. Hvis vi skal skyde, så skyder vi selvfølgelig for at forsvare os. Og så tager det ikke den nødvendige tid, som vi normalt bruger på at klargøre under en almindelig øvelsesskydning. Så går det meget hurtigere. Om dagen så kan vi inden for måske et minut være klar til at afgive. Gruppe Bravo, klar. Gør færdig. Det er en fornøjelse at få lov til at skyde, når det virker. Det eneste, der er ærgerligt, det er, at der lugter rådden æg hernede. Granaterne til 35 mm kanonen ser måske ikke ud af så meget, men over for mindre skibe og fly er de effektive. Jeg synes, den gik glimrende. Vi fik skudt med P32, og den skød, som den skulle.